boys, it's time for DEFCON 1. For DEFCON 1. Ja. Nå, men vi har hørt, at ved Moesgaard skov, der skulle være noget rødder og noget bakker. Det er godt nok en hestepige, der sagde det, men nu må vi se, hvad det er. Så. Lift the search. Nice. Nu skal vi op og have noget. Så laver jeg sat med her. Vi skal være ude og cykle, hva'? Ja, det var lækkert. Og røvlækkert. Vi er trætte, mand. Ja. Prøv at tjekke min arm her. Jeg har lige en tur i pølen der, hva'? Og den anden også. Kæft, det så godt ud, mand. Men det er jo sådan, det er sådan, det skal se ud, ikke også? Ja, præcis.